Det vi ser her, det er en simpel robotstation. Vi har importeret en robot, vi har importeret et værktøj, vi har sat det op på robotten. Så det vi egentlig gør nu, det er, at vi vil vise, hvordan man i det virtuelle miljø og ved hjælp af VR er i stand til at programmere robotten. Så jeg vælger jog her, så kan I se det. Selve pistolen, den bliver blå. Det betyder, at nu kan jeg jogge den i lineære bevægelser, fordi nu er det på TCP'en, jeg jogger. Så har jeg mulighed her, jeg kan teache. Den sti, jeg lægger ind i, det er min rutine, den her part 10, og jeg kører en move join til den position. Nu fik jeg genereret den position hernede. Jeg kan tage fat i robotten, så kan jeg sætte mig hernede. Jeg kan sige add position. Jeg kan jo tage fat i robotten og flytte den herover. Nu kan jeg så lave den om, så det bliver en move L, og så siger jeg add. Jeg kan gå ind her, sige add. Jeg kan gå over her, sige add. Nu har jeg lavet en sti, kan I se. Vælger jeg nu at gå ind her og trykker på play, så vil robotten afspille den sti, jeg har programmeret. Nu har vi fået programmet genereret. Nu kan vi gå ud på den digitale tvilling. Og der på den digitale tvilling er vi i stand til at arbejde videre med det. Så det I kan se, det er simpelthen her har vi det anlægget. Og jeg er i stand til simpelthen at trykke play, så vil den digitale tvilling også afvikle programmet. Nu kan man lægge logik og andet ind. Så måden man kan gøre det på, det er fremtiden, det er at man bruger virtual reality til at programmere med. På sigt, så vil det give fantastiske fordele, når man kombinerer virtual reality og den rigtige robot, så når man flytter den virtuelle robot, så skulle den rigtige robot også flytte med. Det vil sige, at nu vil man kunne anvende robotterne i virkelig hårdt miljø eller beskyttet miljø.